Hej og velkommen igen til noget Minecraft her med Ringkøbing Ungdomsgård. Det jeg prøvede på at sige var Ringkøbing Ungdomsgård. Der røg en fakkel. Videre med videoen. Det er mig og Theis. Jeg ved godt, der står Drum King 1, men det er fordi Theis han låner lige en bruger nu her. Han får sin egen her i dag, så ja, måske får I se ham næste gang med hans egen. Men I kan se op på mit kort, der er en rød plet herovre. Vi har lavet en lille bitte hus her, bare lige sådan en lille shelter, hvor vi starter ud. Seriøst. En lille bitte hus. En. Jeg mente et lille bitte hus, eller et shelter. Videre. Og herover hvor vi er nu, der vil vi starte en farm op. Så vi har noget mad og sådan ting, så det vil meget Theis lige gå i gang med at bygge nu her. For at lave en farm her, der er masser af græs, så det starter vi lige med. Er noget du vil sige, Theis? Lad os komme i gang. Lad os komme i gang, ja. Skal du, vi laver lige et crafting table, så kan du selv lave noget værktøj. Så. Ja. Yes, men vi kommer tilbage om lidt, når vi har, jeg tror måske vi får de her grise til at hjælpe os. Eller også, så bliver det middagsmad. Ja, vi kommer tilbage, når vi har fået lavet lidt arbejde her. Hej. Yes, vi er tilbage i vores lille hus. Det blev nat udenfor. Eller vores lille hus, vores lille base. Måske skulle vi lige have lavet noget mad, Theis. Åh, så tror jeg nok heller. Jeg har lidt bøf, lidt værd. Jeg har nogle ræs. Jeg har nogle bær. Og en person. Ja, det er godt, at vi skal lave en kiste og smide nogle ting i. Jeg smider lige hov. Hov, kan de hænge sådan der? Det har jeg ikke set før. Nice. Det her, det er en drying rack. Man kan hænge ting på. Den er egentlig lavet, så man kan lægge... Eller hænge... Nej, det kan man ikke. Jo, man kan så. Ej, hvor sejt. Nå. Man kan hænge kød til tørre på det. Zombie kød. Så bliver det til beef jerky. Sådan noget tørret kød, man kan købe i butikkerne og spise rigtigt. Det kan man også få i Minecraft nu. Men de plejer nu ikke lige at hænge sådan der. Prøv lige at se, om jeg ikke kan hoppe. Hvor blev den af? Den ligger derovre. Plejer at hænge den op. Sådan der. Jep. Det larmer, når man spiser. Så fremover vil vi prøve at lade være med at spise så meget, når der er video på. Videre med videoen. Og så hænge det der. Man kan også hænge alle mulige andre ting op. Jeg kan lige prøve at hænge mit sværd op. Sådan der. Eller man kan, ja. Du kan hænge alting op. Og vi skal nok komme ind på, hvad de der bøger og alle de her ting, det er. Åh, det ser dumt ud. Så. Nå, men lad os få hænge noget kød op, så vi kan få noget at spise. Vil du have nogle... Der er et stykke grisekød til dig i ovnen. Bærtid, ja. Mange har du taget? Åh, mange. Og jeg har også nogle buske her. 43 buske. Dem skal vi lige... Åh ja, slap af. Dem skal vi lige plante udenfor, når det bliver lyst. Ja. Men jeg tænkte, vi kunne måske godt lave en... udvide det her lidt mere, så lave en mine derinde, den vej. Så ja, nå, jeg stopper her. Ja. Vi ses senere. Jep, det larmer, når man spiser, så fremover vil vi prøve at lade være med at spise så meget, når der er video på. Videre med videoen. Yes, det er stadigvæk nat, men vi har fået lidt at spise, og vi har lavet, nu når det er nat, så vi skal lave noget herindenfor. Så vi har lavet en eller startet på en mine. Vi har ikke noget jern endnu, så, men der er guld lige her, men det kan selvfølgelig ikke lige hugge endnu. Men et lille tip, som mig faktisk lige snakket om, det er at sætte, og det er ikke min idé, det er noget jeg faktisk har lært af Paul Source Jr., hvis I har set ham, YouTuberen. Sæt fakler på højre side, når man går ned i minen. Så ved man altid, når man har fakler på venstre side, så er man på vej op ad minen igen. Og hvis alle
gør det herinde. Det vil jeg prøve at råde dem til at gøre, fordi så kan vi alle sammen finde ud af en af mine. Så. Yes, det var lige et lille tip. Og husk at lukke døren. Der kan jo komme monstre op dernede for os. Har nogen i noget at sige, Thijs? Nej, faktisk ikke. Ja. Du skal bare snakke. Ja. Ja, vi ses igen til dig. Ja, hej. Jamen, halløj igen. Og som I kan se, så har Thijs nu fået sin egen bror. Thijs 123. Og om det er fordi, han vil være politimand her i verden, det ved jeg ikke. Men det er han i hvert fald i sit skin nu her. Hvor ingen var du skulle være politimand, Thijs? Jeg synes, det er et sejt skin. Og det er det også. Har du pistol? Nej. Nej. Det var der var han en pistol også. Ja. Så om du har solbriller på, det er lidt cool. Ja. Nå, lad os gå over til marken lige at kigge. Ja. Hvis du er færdig med at læse den bog der. Nej, jeg læser ikke. Ej, jeg skal markere af. Nej, det er herovre. Vi skal måske lave en sti herovre på et tidspunkt også. Ja, det tror jeg nok. Ja, vi fik gravet lidt mere i minen, ikke ret meget. Og så er vi jo heller ikke kommet ret langt længere med marken, men... eller marken, flot. Med farmen. Jeg blander lige nogle tomater. Ja, det er nemlig tomater, vi har her. Og så har vi korn herovre, og jeg sætter lige et tomatskilt op. Så folk strawberry ikke er seeds. Det er jordbær. Ja, hvor skal jeg bare blande dem her ved siden af? Ja, måske skal vi lige have noget lidt længere henne, ja. Så skal vi lige tomat. Nej, ikke sådan der. Tomat. Jeg tager lige... Ja. Men ja, det bliver vores lille farm, med vores lille, hvor vi har lidt mad. Om vi laver det om, det ved jeg ikke, men lige nu her, der ser det i hvert fald sådan her ud. Yes, vi ses senere. Ja. Hey. Jamen halløj, og velkommen til afslutningen på den video her. Vi er lige kommet på en kanon god idé, synes vi selv. I stedet for det bare bliver vores base her midt i byen, så tænkte vi, hvis det nu skal ligge midt i byen, så kan vi lige så godt lave det her en kælder til, ja, altså lave en bygning ovenpå, og så vores gamle base her, det bliver simpelthen kælderen af den bygning. Og hvad samler folk, hvad samler unge mennesker midt i en by? Det gør en grillbar. Yes. Så herop laver vi simpelthen en grillbar, og ja, fantastisk. Der er lige kommet kød til vores grillbar. Så heroppe, der laver vi simpelthen en grillbar. Ikke lige nu, men jeg vil lige starte med at lige lægge sådan lidt ud her, så man kan se, det er en byggeplads. Og jeg skriver her, bygger Mac, og det står ikke for... McDonald's kan ikke komme efter os, for det står for Minecraft MC. Mac Monster Kø. Og det udtales kø. Og der mangler lige der. Håber det ikke står der. Yes. Så her kommer en grillbar midt i byen. Ja, det er ikke fantastisk. Der var jeg. Vi ses.